Goddag, goddag. Mit navn det er Claus Meyer. Jeg er født nede på Lolland i en familie, hvor min far han elskede en, der hed Tarzan, og han elskede en bokser, der hed Muhammad Ali, og han elskede en sanger, der hed Elvis Presley. Når han så på dem, så var han helt væk og fik nogle gange tår i øjnene. Sådan så han aldrig på mig. Men det gode, der kom ud af det, det var, at jeg i mit voksne liv inderst inde godt kunne tænke mig at blive sådan en, som min far ville kigge på og få tår i øjnene. Og derfor så snublede jeg på et tidspunkt over måske en idé, en udfordring. Og det var at prøve at få det aller bedste frem i den danske mad og i den danske madkultur. Måden vi spiser sammen på, kvaliteten af den mad vi laver i landbruget og så videre. Og jeg har ikke nogen penge til at gøre det for, og jeg vidste heller ikke, hvad man skulle lave så stor en udret, så stor en ting i livet. Men jeg begyndte bare i det helt, helt små, og så blev jeg dygtigere og dygtigere, og fandt ud af at samarbejde med andre, fordi jeg oplevede ligesom, at den eneste måde, man uden rigtige ressourcer eller uden stor magt, få en stor indflydelse på, det var ved at samarbejde med alle mulige slags mennesker, på den måde realisere min egen drøm om at udrette det ville være at forbedre den danske madkultur på en måde, så alle mennesker kunne se og mærke og smage det. Og det rigtig sjove, det er måske allerfineste, jeg fandt ud af på den rejse der, det var, at hvis man møder andre mennesker og er i stand til at møde dem lige præcis der, hvor deres drømme og ens egne drømme rammer hinanden, så man begge parter realiserer sin egen drømme, mens man gør noget sammen, så er der en fantastisk energi, og det føles virkelig, virkelig rigtigt inde i hjertet. Det var bare det. Hej.